Hej og velkommen til den her video. I dag så har jeg min ven med herover. Hun gider ikke at være med i videoen, det er helt fint. Og så sidder vi ellers bare og maler noget. Jeg er gået i gang med sådan en Hello Kitty, og så har jeg så lavet en eller anden god ting. Okay. Og så det her, det er sådan, hvad hun er i gang med at male. Det er sådan en gren, og så sådan her, og så bakker. Ja. Så jeg har lige tegnet min Hello Kitty op her. Det er til min kusine, fordi jeg elsker hende meget højt, og ja, jeg skal snart se hende, så det er dejligt. Okay, så jeg har sådan prøvet at lave outline, det bliver lidt grimt, jeg ved det godt. Og så har jeg lavet sådan her, og den her hjertet her. Og så min ven herovre. Har jeg sådan lavet sådan her. Og så, ja. Så. Hej igen! Ja. Vi har sådan lavet videre her. Jeg er sådan med sådan noget sengemaling på her, og så tegningen. Og så har hun fået lavet videre her. Og så skal jeg glæde jer til sommerferie, fordi på vores skole, så var vi i sommerferie sådan den 27. juni. Og så, så er det jo 24 dage tilbage. Yeah. Og så, jeg skal på ferie i Cypern. Og jeg glæder mig virkelig meget. Vi skal have pool og det hele, så fedt. Og hvis I skal noget, så skriv det i kommentarerne, hvis jeg kan få det på selvfølgelig. Så ja. Unforgettable baby, just the keys. Some kisses so hard to love you right because altså, ven, jeg har med over. Du må jo gerne sige noget i videoen, hvis du gerne vil. Kender I den her sang? Skriv ned i kommentaren, hvis I kender den her sang. Præcis. Hvis den kan komme på kommentaren. Ja, selvfølgelig. Det er ganske det gider vi ikke, men ja. Hej igen. Okay. Mig og min ven, siger ikke hendes navn på privat ting. Ja, pis. Vi har lavet vores færdig. Jeg har lavet den her, der står elsker dig på. Og så har jeg lavet, Det så I ikke. Så har jeg lavet denne her. Og så har min ven Lily lavet denne her. Den hedder Lily, ja. Og så, og så har jeg fået alle de her inspiration fra Pinterest, som er virkelig godt at bruge, fordi der kan man både finde nogle kreative ting, a.k.a. det her, mad, og alt muligt andet pis, man også kan bruge åbenbart i livet. Så husk at tjekke Pinterest ud, og husk at tjekke min kanal ud, hvis det er første gang, jeg sender en video her. Og så husk at like og abonnere. Hej hej! Også lige skriv i kommentarerne med nogle gode idéer. Hej hej!